Hej alle sammen, det er OB King her. Jeg vil sige tak for et fantastisk godt år. Og jeg håber, vi ses meget snart i det nye år. Jeg lover, at der kommer fucking fed musik herfra på den her kanal. Jeg lover, at det bliver et fucking fedt år. Wolf og mig, vi fyrer den max af i det nye år. Og jeg sværger over, at det bliver et fucking fedt år. Peace to the street, man. Adios.